Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sandal fra Bisgaard. Her har vi fat i en super flot sandal, lavet i lysbrun skind, der er præget, så det ligner slangeskin. Den har tre forskellige skindblomster her fortil. Sandalen her sidder super godt på foden, da den har en fast hælkrab hele vejen rundt her, og holder godt fast med velcrobåndet her, der kan strammes til. Har man en smal pigefod, så kan den jo altså også strammes yderligere her nede fortil. Bag alle remmene og i hele sandalen indvendigt er der blødt kalveskin, og under sålen er der rigtige gummisåler, som er blød og fleksibel at gå på. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.